Hej alle sammen og velkommen til den her YouTube-video. Den her video, den kommer nok til at blive lidt kedelig. Ja. Så ja. Det var, vi vil bare poste den her video for at høre om... Der skal jo være god vibe lige nu, Mille, så... Ja, men den her video, den kommer til at blive sådan lidt kedelig. Og det er fordi, at vi bare lige vil poste den her video, inden der kommer en anden video ud senere i dag. Og den her video, det er bare lige en video, hvor vi spørger, om I har nogle idéer til vores 20 Sub-special. Fordi nu har vi jo ramt 20, og det var vores mål indtil videre. Ja. Så ja, jeg vil bare lige høre, om I havde nogle idéer. Så I kan bare... Så please skriv dem ned i kommentarerne. Så kan det jo være, at vi vælger en udvalg, som... Så er det jo fat. Ja. Vi synes lige er bedst. Passer bedst. Ja. Så ja. Koster en krone. Vi ses.